2019 var jo egentlig et godt år for mig, kan man sige. Jeg fik debut på A-landsholdet i januar, og vi blev Danmarksmester med Brøndby, og ja, det hele kørte jo. At jeg så kommer tilbage fra sommerferien, så synes jeg egentlig, at jeg har lidt svært ved at komme i gang og finde mit niveau til at starte med. Men så begynder jeg egentlig lige at finde det igen, indtil jeg så bliver skadet i oktober. Det var faktisk en af de første gange, jeg fik lov til at starte inden, så det var jo, det var sådan en... Man sad med en god følelse og var glad for endelig at få lov at komme ud og vise sig. Og så, ja, så når jeg så scorer et mål, og synes egentlig, det går godt i den der halvleg. Og så, ja, så rammer jeg så ind i den her skade i slutningen af første halvleg. Jeg var sindssygt ked af det, og jeg var også, altså lige da det skete, så kunne jeg selv høre og mærke det der knæk, jeg fik ned i foden og tænkte, det nu rører Champions League, og nu rører alt det, når vi kommer hjem til Brøndby. Så jeg var da sindssygt ærgerlig og ked af det, men jeg håbede inderligt også bare på det bedste, og tænkte, det kan være, at det ikke er så slemt, som jeg nu tror det er, men det var det så, desværre. Til at starte med, der fik jeg jo at vide, at det var, 6-8 uger i en støvle cirka, og så var det bare i gang med genoptræning. Så jeg synes, det var egentlig, det gik godt med sådan en indstillelse på op i hovedet, at det er det, der skal ske. Men at det så bliver udsat hele tiden med, at jeg får ikke min støvle af det tiden, fordi det går ikke sammen selv, og jeg kommer ikke i gang med min genoptræning, fordi det gør stadig ondt, og du ved, det hele, det bliver bare udsat. Og det var egentlig det, der var sværest. Man kan godt tale om, at jeg har kæmpet mig stærkere tilbage, for jeg har aldrig haft en længerevarende skade før. Så det er helt nyt for mig at sidde derhjemme og ikke kunne være en del af holdet og hjælpe holdet. Og nu er jeg kommet tilbage, og jeg tror, at man kommer ind med en helt ny indstilling, når man kommer tilbage igen, og har bare en sådan, gå på mod en eller anden art, som man ikke lige har haft inden der, fordi at man måske, nu har man været i det så lang tid, og måske, man er ikke kørt død i det, men du ved, man får, når man kommer tilbage, så har man bare op, altså, det er gået op for en, hvor meget man har savnet det, og hvor meget man egentlig gerne vil det. Personligt var det jo, altså, en kæmpe forløsning for mig, at få lov at komme tilbage, og kunne spille de her kampe uden, jeg vil ikke sige uden problemer, for nu havde jeg jo ikke spillet i fodbold i 8 måneder, så der var selvfølgelig nogle små problemer. Men det at komme tilbage og ikke have problemer med selve mit brud, det var i sig selv en kæmpe forløsning at få lov til at spille igen. For mig gælder det egentlig bare om at komme tilbage og se, om jeg kan finde mit spil igen 100%. Fordi det, selvfølgelig er man ikke tilfreds med de 5 kampe, man havde lige efter en skade. Altså, så jeg glæder mig bare til at komme i gang igen og vise. Se om jeg kan komme tilbage til det niveau, jeg var på før.